Hvad så, velkommen til den brokkelse kamp, som I fleste nu har ventet på. Der er nu gået et par dage pause, men vi er tilbage med nogle, fantasy draft videoer. Og i dag, der skal vi spille brokkelse kamp, som I nok kan se på de andre kampe. Så desværre gik det, jeg tror faktisk det var Pinji, jeg kæmpede mod med point. Men i hvert fald, han vandt på målscore eller andet, så jeg endte desværre på en tredje plads. Det er selvfølgelig pis. Sådan er det. Jeg spiller bronzekamp mod Krause, og vi har selvfølgelig allerede spillet første kamp over på Krause kanal. Og den kan I selvfølgelig tjekke ud over på Krause kanal, hvordan den gik. Jeg vil selvfølgelig ikke spoil noget. Men i hvert fald, vi skal ind til kampen mod Krause nu. Jeg ved ikke, på et eller andet tidspunkt finder I nok ud af, hvad det er. Men jeg synes, I skal over og se den, på grund af, der kommer nogle rimelig fucked up ting i kampen. Og nok det sjoveste mål, jeg nogensinde har set. Så det må I meget gerne gå hen og tjekke ud i hvert fald. Men i hvert fald, jeg tænker ikke, der er så meget andet at sige. Vi skal selvfølgelig bare ud til den anden kamp i den her bronze. Hvad skal man kalde det? Bronzekamp-agtigt. Og hvem der får tredjepladsen. Og finalen kommer ud i morgen til jer, der spørger. Men i hvert fald, vi skal bare ind til kampen mod Kraus. Så det synes jeg bare, vi skulle springe ind til. Nå, vi springer ind til det, dit hold. Jeg synes egentlig, hver gang jeg sådan har lagt mærke til, hvor vi sådan ser et andet hold. Vi har jo set det før, men folk de kommer alligevel bare med de der ekstra kommentarer. Ja, det. Du har mange infos. Så man ved ikke rigtig, hvad man skal sige, fordi man har ligesom set hold så mange gange nu. Så det er sådan lidt. Jeg ved ikke, hvad man skal sige, men velkommen til Kraus. Håber du har haft godt over på din kanal. Du lige flåede over på min kanal. Og til jer, der selvfølgelig ikke ved det endnu, eller så i min reward video i går, så bruger jeg mit webcam i stedet for mit kamera lige nu. Det bliver ændret på i morgen eller på mandag, der rører der en ny video ud, hvor det er, jeg har mit kamera igen. Men det er langt forklaring. Gå ind og se min reward video, hvis I ikke allerede har gjort det. Og der kommer jeg simpelthen til at forklare, hvorfor. Men i hvert fald, ja, lad os bare springe ind i det, Krause. Åh, det er godt spillet. Yeah, ja, ja, der skulle ikke så meget gøre. Let's go! Der var jeg vist lige at sige lidt for meget. Come on. Au. Fuck, så satte jeg. Det er godt spillet. Oh my god. Oh. Nej, hvor er mit forsvar? Oh my god, hvis du er... Matt. Matt. Nej. Hvorfor prøvede jeg egentlig? For fuck's sake. Rebound. Oh my god. Ja, så kom vi lige efter, du har sagt, hvad laver du? Men så er hele efter planen. Hvor er mit forsvar? Det var hele efter planen. Hvor fuck var det henne? Nice defense. Oh fucking hell, min offside trap. Den fungerede ikke. Det var så fucking tydeligt, at det var mig. Jeg har 4-3 samlet, hvad? Fuck sig. Jeg vil høre, at jeg har klippet der. Fair play, du giver mig målet. Come on. Han prøver en gang, ja. Oh, nej, what? Nej. Seriøst? Okay, jeg vil gerne give dig. Det er godt spillet, men seriøst. Hvis mit forsker bare sådan gad at prøve at tage volden. Hvis I bare gad at prøve. Ja, det var altså, de mand skulle nok have clearet der, hvor jeg afleverede den på tværs, men det var meget det der med Diego, eller Douglas Costa. Det, altså, det var godt lavet, fair play, men seriøst, what the fuck? Hvorfor kunne jeg ikke prøve? Matt. Oh my, nej. Matt. Oh my god. Før der trykkede jeg 2 gange, den her gang kun 1, og alligevel så forkerede det for dig. Oh, what a pass. Det er fandme en god bold. Hvad faldet om? What? Ref. Referee! Nej! Seriøst, jeg gik så meget i panik, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, fordi det er Rossi. Så var det ikke, han løb, jeg stod ved offside hele tiden, det er Rossi. Jeg ville gerne have spillet ham fri, men det var sådan, at så gik jeg fuldstændig i panik. Hvis jeg havde brændt der, så var jeg blevet så til. Hvad står der samlet nu? 5-4 til dig. Fair. Hvordan indlæg? Oh, lol. Fuck, det er AIDS. Nej, hvor det AIDS. Hvad sker der for, at den triller sådan fucking lige så stille ind? Nej, hvor det AIDS. Nej, det vil sige, der står 5-5 nu. Ja, 5-5. Ja, ja, det gør der. Spændende. Det gør der. Seriøst, hver gang du har... Nej, dommer! Nej. Du takler mig lige en femmer bagfra. Det er jo faktisk ikke. Nå, GG Matt, det er well played. Come on, please,
Please, please, please, please. No, don't do this. Matt, don't do this. Nej, oh, Matt, my god. Det er fuld parat. Nej, hvorfor tager han ikke bolden? Kunne de... At du svælder. At du svælder. Du er sådan en kund. For fuck's sake. Du er sådan en kund. Sådan en kund. Sådan en kund. For fuck's sake. Let's go, man. Jeg taber med æren i behold. I'll take it. Fuck. Please. Defense. Keeps. Og så slutter vi den af. Så slutter vi den af. Let's fucking go, man. Tak for kampen, Cross. Tak. Tak for kampen. Kan man gå direkte i stranden? Nej, det kan man ikke engang. Fuck, det går lidt for sjovt. Men i hvert fald, det var alt fra de her to fantasy drafts. Se, vi kommer ikke til at lave en til jer, der kommer til at spørge allerede ned i kommentaren, da det cirka tager 2,5 uger at gennemføre, og om 2,5 uge, der er FIFA 18 demoen altså kommet ud, så der er der en, der sådan rigtig gider at spille FIFA 17 mere. Men i hvert fald, vi vil sige tusind mange gange tak til alle jer, som har støttet os igennem de her fantasy draft videoer. Husk nu også, i morgen er der altså finale JK mod Pinji, som I kan finde på deres kanaler. Men mig og Kraus vil i hvert fald takke af for denne gang i hvert fald her nu. Jeg siger tak til Krause for at han ikke er stoppet på YouTube endnu. Men i hvert fald tak fordi I gad at se med. Tjek selvfølgelig Krause nede i beskrivelsen sammen med de andre. Gå ind og subscribe i hvert fald til de andre for også at følge med til finalen i morgen. Og ellers så der kan jeg sige en husk selvfølgelig som en række video i videoen. Subscribe til hvis I er nye. Og ellers så er jeg siden vi ses til næste video. Hej. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I